Vi håber på held og lykke. Altså, der er mulighed for, at hele konkurrencen er slut nu, hvis det er sådan, at Grete får 21.000 kroner. Så går hun hjem med 20.000 kroner. Der var... Hvad for noget var det? 20.000, mine damer og herrer! Så er der simpelthen fundet en vinder. En vinder her i millionkonkurrencen i Randers Storcenter, hvor Grete går hjem med 20.000 danske kroner. Rigtig hjertelig tillykke herfra, og sikkert dog, der kom krudt og kugler, det skal jeg da lige lov for. Stort tillykke. Rigtig hjertelig tillykke. Vi klapper, sådan! Ja,